den her, så... Ja, så tager hun så den her. Ja, det er rigtigt. Hun går lige så munsen, og de andre, de bæver. Hvor er det, hvor du handler, hvad du har lavet? Hvad er det, hvor er det? Jeg tror, at I har frem, og tilbage. Hvis man tager kort, så bliver det fremme med. Okay. Tak for det, Lars. God start for dig. Hej! Det ved jeg ikke, det er dem, der er styrt for Det er det, du ser.
lyder på manden. Du vil lige starte for over på det. Det er Thank you.
Ja, det var godt.
så må det være dig. Chance der. Vi kæmper. Ja, det gør vi. Mod overmagt. Ja, tak for kampen. Nej, men jeg synes, der var.
Nothing on.
Hey, baby.
ordentligt. Ja, helt. Ja.